Her er Astrid Lindgren. Astrid Lindgren har skrevet rigtig mange fortællinger. Prøv lige at tænke på, hvor mange du kan huske, at hun har skrevet. Og hvad for en mon er den allerbedste? Er det Ronja Røverdatter? Er det Skrab Skælving? Er det Mio min Mio? Er det Pippi Langstrømpe? Er det Emil fra Lønneberg? Er det Karlsson på taget? Eller hvem er det, der er den allerbedste figur i Astrid Lindgrens fortællinger? Hey, kan I godt huske, dengang Pippi hun begyndte i skolen? Hun kom derhen, og så sagde lærerinden til hende: "Velkommen i skole, lille Pippi. Jeg håber, du bliver rigtig glad for at gå i skolen og lære rigtig meget." Og så sagde Pippi: "Og jeg håber, jeg får juleferie. Det er derfor, jeg er kommet." Jeg kan godt huske, dengang Emil var med sin far på markedet, og han havde selv tjent penge ved at åbne ledet på vej derhen, og nu ville han gerne have sodavand. Så sagde hans far: "Din forbistrede knægt, står du her og drikker sodavand, når du for en gang skyld har tjent lidt penge?" Men nu blev Emil gal i hovedet, og det gav han besked om, så det kunne forstås. "Næh, nu bliver jeg sørme gal," råbte han. "Når jeg ikke har nogen penge, kan jeg ikke drikke sodavand. Når jeg har penge, så må jeg ikke drikke sodavand. Så hvornår hulen skal jeg så drikke sodavand?" Emils far så strengt på Emil. "Det bliver værkstedet, når du kommer hjem," brølede han. Astrid Lindgren blev født i år 1907. 1907, det var det år, hvor Ford sendte sin allerførste bil på markedet. Men langt de fleste mennesker i både Danmark og Sverige kørte stadigvæk i hestevogn. 1907 var også det år, hvor Kellogg's lavede sin første cornflakes. Og det var det år, hvor den første flyvemaskine kom ud at flyve. Den fløj godt nok kun 12 sekunder, men det var da en start. Der var mange både i Danmark og i Sverige, hvor Astrid Lindgren er født, som var meget fattige. Astrid Lindgren, hun blev født af Hanna fra Hult, og Hanna fra Hult var gift med Samuel August. Det var Astrid Lindgrens far og mor. Astrid Lindgrens forældre, Hanna fra Hult og Samuel August, var helt vildt glade for hinanden. Faktisk så sagde damerne i byen, at de troede aldrig nogensinde, nogen kvinde var blevet elsket lige så højt, som Hanna fra Hult blev elsket af sin Samuel August. Når de var i byen sammen, Hanna og Samuel August, så sad ofte mændene for sig, og kvinderne sad i en stue for sig. Og Samuel August, han gik altid ind til Hanna, kom ind til hende, hvor hun sad mellem de andre kvinder, og lagde hånden på hende og sagde: "Hvordan har du det, min elskede?" Det var kvinderne dengang ikke vant til, at mændene gjorde. Men sådan gjorde Samuel August. Og han syntes også hver dag, at der skulle være en stund, hvor de to bare stod og holdt om hinanden i køkkenet. Sådan noget er der en stor dejlighed i. Sådan noget ser børn, og det gør børn glade at se deres forældre glade. Og de lærer noget om, hvad kærlighed er. Hanna og Samuel August skrev også mange kærestebreve til hinanden. Da Astrid Lindgren var en 12-13 år gammel, så fandt hun ud af, at barndommen var slut. Det var ikke lige så naturligt bare lige at lege mere. Og det var Astrid Lindgren faktisk ret ked af. Fordi på en eller anden måde, så blev lige præcis hun blev ved med at være barn hele livet. Men hun blev jo altså også teenager og gjorde, som alle teenager nu skal, også ting, som deres forældre ikke nødvendigvis synes er mega fede. Hun fik klippet sit hår helt kort og begyndte at høre jazz, og hun kom for sent hjem, og den slags ting, som teenager skal gøre, men som deres forældre ikke bryder sig om. Da hun var færdig med skolen som 17-årig, fik hun arbejde på en avis. Og som 18-årig blev hun gravid. Og dengang, hvis man blev gravid, uden at man var gift, så var det en katastrofe. Og alle i byen, de hviskede og tiskede om det. Astrid Lindgren blev nødt til at tage derfra. Og hun fødte faktisk sin søn i København. Lasse hed han. Og hun blev nødt til at sætte ham i pleje hos nogle gode mennesker i København. Det var hun meget ked af. Selv rejste hun tilbage til Stockholm og skulle arbejde.
men hun sparede sammen og besøgte ham så tit hun kunne. Og efter nogle år kunne hun få ham hjem til sig igen. Senere blev Astrid Lindgren gift, og hun fik en datter. Og hun kom til at hedde Karin. Og det er faktisk Karin, som har fundet på Pippi Langstrømpe. For en dag, da hun var syg, lå hun i sengen, og så sagde hun: "Mor, fortæl mig om Pippi Langstrømpe." Hey, ved I godt, at der er nogle steder i verden, hvor det har været forbudt at læse højt fra Pippi Langstrømpe, fordi man ikke vil have, at børn de blev sådan nogen, der kunne tænke selv og gjorde specielle eller skæve eller skøre ting. Prøv lige at tænke, hvis Astrid Lindgren ikke havde levet, så var der måske ikke nogen, der havde tænkt på, at man faktisk kan være tingfinder. Og det ville jo være synd og skam. Men det er jo bare en af de fortællinger, som Astrid Lindgren skrev. Hun skrev rigtig mange, og mange af dem skrev hun, mens hun sad i sin seng. Det kunne hun godt lide. Alle de her fortællinger, de er oversat til mere end 80 forskellige sprog. Gisman, jeg kender ikke engang 80 forskellige sprog. Hvor er det vildt! Og derfor fik hun også breve hele tiden fra børn i hele verden, som gerne ville skrive til hende og sige tak, fordi hun fortalte alle de gode fortællinger. Kan I huske den gang, hvor Ronja hun skulle til at prøve at være uden for Mattis borg? Mattis han var ikke helt tryg ved at have givet hende en masse formaninger. Og inden hun gik, så skete der det her. Mattis sukkede og holdt hende fast. Men du husker nok, hvad jeg har sagt, du skal tage dig i agt for. Jo, det huskede hun udmærket. Og i de følgende dage bestilte Ronja ikke andet end at tage sig i agt for det, der var farligt, og øve sig i ikke at være bange. Hun skulle passe på ikke at falde i elven, havde Mattis sagt. Så derfor sprang hun lystigt rundt på de glatte sten ved bredden, hvor elven brusede allermest. Hun kunne jo ikke så godt gå ud i skoven og være bange for at falde i elven. Nej, hvis der skulle være nogen mening med det, måtte det jo ske der, hvor vandet fossede, og ingen andre steder. Astrid Lindgren havde det lidt dobbelt med det der med at tro. På den ene side, så betød de bibelske historier rigtig meget for hende. Den der om den barmhjertige samaritaner, og fortællingen om det lille Jesusbarn. Og hun elskede bare, at der fandtes påske og pinse og jul. Men nogle gange så blev hun også i tvivl om det hele, om hun nu virkelig troede på Gud. Men så tænkte hun altid, jamen det er da også skamligt af mig at fornægte Gud, taget i betragtning, hvor ofte jeg takker ham, og hvor ofte jeg beder til ham, når jeg er helt og aldeles fortvivlet. Man kan sige, at Astrid Lindgren hun faktisk blev ved med at være et barn hele livet. For selv da hun blev gammel, så kunne hun stadig finde på at klatre i træer. Og når de voksne så stod ved siden af og kiggede mærkeligt på hende, så sagde hun bare: "Står der måske skrevet i Moseloven, at gamle mennesker ikke må klatre i træer?" Astrid Lindgren var et barn hele livet, og hun elskede børn. Elskede og forstod børnene. Da hun var lidt over 90 år, døde hun. Men vi har heldigvis stadigvæk alle hendes fortællinger. Hey, nu vil jeg bare lige læse det sidste af Nio min Nio, fordi det er bare sådan et utroligt smukt stykke. Prøv lige at høre her. Så flåede han sin sorte fløjlsfræk op og blottede brystet. "Ram mig i hjertet", råbte han. "Hug tværs gennem mit stenhjerte. Det har gnavet derinde så længe og gjort så ondt." Jeg så ham ind i øjnene, og i hans øjne så jeg noget mærkeligt. Jeg så, at ridder Kato længtes efter at blive af med sit stenhjerte. Måske var det i virkeligheden sådan, at ingen havde ridder Kato mere end ridder Kato selv. Jeg ventede ikke længere. Jeg løftede mit flammende sværd. Jeg løftede det så højt og sænkede det så dybt i ridder Katos grusomme stenhjerte. I samme øjeblik var ridder Kato forsvundet. Han var borte, men på gulvet lå en dynge sten. Ikke andet end en bunke sten og en jernklo. I vindueskarmen i ridder Katos værelse sad en lille grå fugl og pikkede på ruden. Den ville vist ud. Jeg havde ikke opdaget fuglen før, jeg ved ikke, hvor den havde holdt sig skjult.
Jeg gik hen til vinduet og åbnede det, så fuglen kunne flyve ud. Og den kastede sig op i luften og kvidrede og var så glad. Den havde vist siddet i fangenskab længe. Jeg blev stående ved vinduet og så fuglen flyve. Og jeg så, at natten var omme, og at det var blevet morgen.